min påstand er, at det vi måske har set der i det der overtagelsesklip, det er altså som sagt krigspropaganda. Det vil sige, det i min optik kunne se ud som om, at det klip har været genereret i en game engine for at få det til at se ud, som om man har en militær kapacitet og en kontrol over sine styrker, som måske ikke nødvendigvis er gældende. I mine øjne kunne skibet lige så vel være blevet overtaget af Houthier, der har tilgået det med en båd, og så har det så klippet de virkelige optagelser, som vi kommer til at se lidt af lige om lidt, hvor man kommer længere ind i skibet og så videre, sammen med en kontrolleret game engine generering af, hvor seje de var, da de overtog skibet, i stedet for at vise en mere forkølet udgave af, at de klatrer op på skibet, som man måske godt kunne forestille sig havde været den virkelige historie. Det er svært at få dette argument til at give mening. I dokumentaren ser vi tydeligt, at de har den nødvendige militære kapacitet. Vi ser blandt andet, hvordan de klargør helikopteren med ammunition, kort før angrebet på skibet. Det fremgår også, at de råder over mere end en helikopter. Inde i helikopteren ser vi, hvordan soldaterne bærer kameraer, og de dobbelttjekker, at alles kameraer er tændt, før operationen begynder. Og der er lige en ting, jeg gerne vil vise dig, fordi sådan cirka hertil, jeg nogenlunde, måske lidt længere, at jeg tror, at deepfake-videoen måske kører, den her game engine-genererede video måske kører. Men lad os lige prøve at kigge her kort en gang på en ting, som jeg bider mærke i, når man når her til videoen, hvor trykker play. Og så kommer den her hånd op. Bemærk den hånd her. Der synes jeg jo stadigvæk, at i min optik, der ser den her hånd ultra-computerspilsagtig ud. Der er bemærk ingen som helst nærmest nuancer i huden. Det ligner en tegning. Så kommer vi ind og begynder at høre nogle gidselfortællinger og sådan nogle ting. Og vi kommer også over og ser kaptajnen her. Kigger vi på ham. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få ham ekspanderet så meget som muligt. Det har jeg allerede gjort. Så er der nogle ting, som også vagte min mistanke, da jeg lavede den forrige video. Og det er blandt andet, at t-shirten igen er så ufattelig ensfarvet, at baggrundene her virkede enormt ensfarvet. Det var meget, meget enkle, meget, meget tegnet. Ligesom at jeg synes armene, for eksempel hvis du kigger op ved hans overarm, du kigger her, hvor ærmet det kører, så virker det pixeleret der, og huden er igen fuldstændig uden nogen som helst form for tekstur. Ansigtet begynder at virke en lille smule mere virkeligt, men meget andet synes jeg virker enormt tegnet. I helikopteren ser vi, at soldaterne bærer flere forskellige typer kropskameraer. Fælles for dem er, at de optager i MP4-format, et stærkt komprimeret videoformat, som gør det muligt at gemme mange timers optagelse på et hukommelseskort. Men når video komprimeres så hårdt, går det ud over billedkvaliteten og detaljerne. Kigger vi på et billede fra et andet kamera i videoen, ser vi, at hånden virker meget mere detaljeret og ægte. Fænomenet ser vi også i denne tilfældige video på Facebook, hvor detaljerne er udglattet. Derfor må vi rent teknisk afvise denne metode som brugbar, når det gælder at vurdere, om en video er ægte eller computerskabt. Så er der måden, karaktererne bevæger sig på, som jeg også har protesteret lidt over, hvor jeg synes, de bevæger sig meget rygvis. Og meget sådan underligt, first-person shooter-agtigt. Både udenfor og inde i helikopteren ser vi, at det kamera, der optager i first-person perspektiv, er monteret på en stang. Bemærk, hvor meget kameraet hopper frem og tilbage på stangen. Derfor giver det også god mening, at billedet bliver rystet i scenen, hvor soldaten løber hen over dækket. Kig så også på reglingen heromme bagved. Bemærk, at reglingen den har den her klassiske pixelering nedad, som du vil finde i talløse computerspil. Ikke alene ser karaktererne animeret ud, men også selve reglingerne her i baggrunden har de her hakkede strukturer, hak, hele vejen dernedad. Når en tynd skrå linje vises på en skærm med video af lav kvalitet, kan skærmens pixelgitter ikke altid gengive den glatte linje præcist. I stedet opstår der små trappetrinslignende hak, det kaldes aliasing. I video bliver problemet tydeligere, fordi formatet ofte er komprimeret, som i MP4. Komprimering fjerner detaljer, og når kameraet bevæger sig,
bliver de hakkede kanter endnu mere synlige, især i tynde linjer og mønstre. Og der vil jeg nemlig gerne vise dig 2 billeder her. Det ene billede, det du ser til venstre her, det er et billede, der er taget af en fotograf på det rigtige Galaxy Leader. Så kan du se, at det ikke er alene beskidt, det er et plankegulv. Du kan tydeligt se, at der er sprækker hernede, det er et plankegulv, og det er hvidgråt, og ja, det er beskidt, men det er helt tydeligt også et trægulv, det er et gulv lagt med planker. Og det er jo slet ikke det, vi har set i angrebsvideoen. Kigger vi herover på billedet fra angrebsvideoen, og forstørrer det lidt op også, så kan du se, at der er ingen planker whatsoever. Der er en helt gråt, neutralt gulv, og det samme er der herover. Der er ingen som helst konturer. Der er intet, der ligner træplanker her. Kigger vi på andre billeder, kan vi hurtigt se, at dækket har meget forskellig udseende, alt efter hvor vi er på skibet. Selv på dette billede kan vi se, at dækket er forskelligt i forgrunden sammenlignet med baggrunden, som ikke er det omtalte plankegulv. Dette kan vi også se på dette billede, der er taget tættere på. Vi kan også se en lang række detaljer, som går igen på de 2 billeder. For eksempel hvad der ligner skudhuller på skibets logo. Læg også mærke til tovværket og det lille grønne stykke tape på nedløbsrøret. Selv helt usandsynlige diskrete detaljer som denne sorte streg går igen på både billede og video. Its car carry is very board, it's very high. We prepare for ourselves what we have make. We have barber wire to put the lower part of the vessel. 22 minutter inde i dokumentarvideoen forklarer et besætningsmedlem, at åbningerne i siden af skibet var beskyttet med pigtråd, og at bølgerne var op til 3 meter høje. Det var derfor nødvendigt at flyve folk ind med helikopter, som kunne hjælpe soldaterne fra de små motorbåde ombord. Tak fordi du så med.